Halløjsa alle sammen, jeg håber, I har det fantastisk. I dag så vil jeg lave noget super lækker, super enkelt, nemlig mysli cookies bar. Ja, mysli cookies, mysli, kald dem hvad du vil, kiks. Prøv her, de smager fantastisk, der er få kalorier, og du kan spise dem med god samvittighed. Og de ingredienser, vi skal bruge, det er nogle ingredienser, som vi generelt har faktisk i køkkenet. Det er mysli, det er banan, det er æg, det er salt, det er kanel, det er lidt ingefær og vaniljestang. Det her, det smager fantastisk, og jeg synes bare, at vi skal komme i gang. Vi starter med at mose bananerne. Bananerne i skålen. Og så hvis man gerne vil have max ud af det her, så kunne man eventuelt tage lidt sukrin. Det, der er rigtig vigtigt, det er, at man lige lader dejen lige stå i 10 minutter, så det trækker sig så alt, jeg ved her, nuvæsken bliver suget af selve mysli. Men nu har den ligesom fået lov til at trække sig i 10 minutter. Så nu vil jeg altså gå i gang med at lave de her små cookies, der er baseret på ren mysli. Så kan man tage sådan en lille klat. Man kan enten lige bruge fingrene. Det må man gerne. Okay, så blev vi altså færdige. Nu skal de ind i ovnen i 20 minutter. Og så skal de bare ud, og så vil jeg tage lidt sukkerfri chokolade og lige hælde over det her. Det bliver så lækkert. Mine damer, så er vi altså færdige med de her super lækre cookies, der er baseret på mysli. Nu skal vi altså smage de her lækre sager. Oj. Fabulous.